Ja, det ved jeg da ikke rigtigt. Det er da lige. Helt så nemt. Jeg er på vej. Ja, jeg skal nok lige det. Han kan ikke finde ud af det. Ej, Magnus, du skal ikke gå ind, mens han tumler rundt ind. Det tror jeg er farligt. Nej! Jeg går ind og redder ham. Jeg skal oppasse på dig. Er det en traktor? Ja, Nej, jeg kan ikke. På grund af den der, den vender på hovedet. Tak. Så, pas nu på. Godt, Dennis. Nu kan du godt komme ud selv. Er det ikke ham, far? Nu er jeg røg ude nu. Jeg siger hej til. Hvordan synes du selv, det gik?